Jeg er Diana, og jeg er 28 år gammel. Jeg har arbejdet på Juno i 7 år. På Juno har jeg arbejdet med at filme dækbilleder, og så har jeg lavet mange interviews. Hvem er den nye Robert Skov? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Jeg har også været med ud og filme, da vi lavede film om sundhedstjek. Jeg har også været med til at lave cykelhjemsfilm, og jeg har lavet film til CSBB og lavet produktioner for kunder. På Juno er jeg bedst til at filme dækbilleder og lave interviews. Jeg har også interviewet Gulddrengen og masser af forskellige politikere. Jeg som person er jeg god til at være der for mine venner. Når jeg ikke er på arbejde, kan jeg godt lide at høre musik. Til ind og se byens hold, som er FCK. Og så elsker jeg at være sammen med mine venner.